God kunst kan røre dig, få dig til at grine, eller måske endda provokere dig. Men noget god kunst også kan, det er at skabe en forbindelse mellem dig og omverdenen. Åbne din verden op og få dig til at se den på nye måder. Det er noget, som den lokale kunstner Henrik Vestergaard i den grad formår. Han er fast forankret her i Thy, hvor han har boet i cirka 20 år, lige her uden for bjerget. Men hans kunst er i den grad også forankret. Mange af hans værker lever i spændingsfeltet mellem kunst og natur, og på mange måder manifestationer af Henriks tilgang til livet, som især præger enormt nysgerrighed og mod til at ture at være i usikkerheden, noget som for ham er uundværligt i hans kunstneriske virke. Så i dag der skal vi høre mere om hans tilgang til kunst, hvordan det bliver skabt, men vi skal også snakke om, hvordan omgivelserne her i Thy har påvirket ham og hans kunst. Lad os hoppe direkte ind i snakken. Rigtig god fornøjelse. Tusind tak for at tage tid til at snakke med mig. Ja. Det er jo en dejlig overskyde, ja, i hvert fald dejlig herude, vil jeg sige, overskyde forårsdag. Fuglene synger, og ja, selvom det er overskyde, så er der enormt meget liv herude. Vi sidder lige uden for bjerget. Vil vi sige, er vi i bjerget, eller er vi uden for bjerget? Nej, lokalt så er vi i Vestenbjerget, altså, ja, eller Kæret, fordi Kæret. Der har stået noget vand herude, ikke? Ja. Sådan. Ja, det er nærmest en lille dal, vi er kommet ned i. Jamen, det er sådan en gammel havbund, eller man kan også sige, det er også her, hvor Doggerland startede i sin tid, ikke? Altså, som jo, ja, hvad vil det sige? Jamen, det var dengang, vi var landfast med England, inden den et eller andet 120 meter høje gletsjer op i Syd-Norge, den gik i havet, ikke også? Ja. Og lavede en kæmpe, kæmpe flod. Det er ret vildt, altså, at forestille sig. Altså, der var jo et kæmpe jagtområde herfra til England, ikke? Altså, ja, der har været en sammenhæng der. Så ja, det er vildt. Ja. Man kan sige, bjerget, en lille landsby i Hanherred, lige i udkanten af Thy. Ja, Nordthy, lige på grænsen til ja, Thy, Vester Hanherred. Ja, sådan, ja, og du har jo boet her omkring 20 år. Jeg tænker lige for at lande her, måske lige høre omkring, sådan, hvad er det for et sted, vi er på? Altså, hvor er vi henne lige nu? Og... Jamen, altså, vi er jo på et hvad skal man sige, gammel fattig klitgård, sådan på nordspidsen, ja, af Frøstrup Hede. Som på papirerne står der har ligget noget siden 1900, men lokalhistorikerne siger, at der har ligget noget siden 1650 cirka, ikke? Ja. Og det var jo her, at dem, som ikke fik den gode jord, de blev sendt ud, ikke? Og måtte finde ud af ting selv. Ja. Det var et hårdt liv. Altså, ja. Historien siger, at der var, at altså nogle gange så måtte de simpelthen høste løn, ikke? Til dyrene, for de havde noget at spise om vinteren. Jeg har virkelig været skrabet. Ja. Du sagde også, at du havde fundet sådan et billede, hvor du kunne se den her familie, der havde troppet op foran det her, ja, gamle kamera. Ja. Og så helt... Det er altså... De benmagre, og altså, ja, havde ingenting. Mm. Altså, det... Og det er jo nogle helt andre valgmuligheder, ja, vi har. Så man kan sige, derfra så er det så... Og vi overtog det og har så gjort noget ved det, når vi har tid, ikke? Og har 25 tønder land, sådan, ja, hvor 2/3 af det er... er fredet, ja, klithed, ja, som vi sådan tager meget alvorligt og har dels krasset af, men også lavet noget naturpleje og ja, fældet lidt og sådan prøver at passe det, så det bliver sådan en balance, at det ikke går helt til i nogle af de arter, der er kommet til, men også at, ja, ja, at man kan bruge det. Ja, for det er en balancegang, sådan man lige skal gå. Altså, for en ting er bare at lade det helt stå hen og forvilde, men der er også noget pleje, som faktisk kan fremme nogen, måske noget forskellig artighed i, ja, i arter, ja. Ja, det, altså, det er helt sikkert ikke, at det er også en, altså, men det kan vi jo også se. Der er jo forskellige stemmer i den offentlige debat, ikke? Altså, ja. Med naturnationalpark og nationalpark og private og det offentlige og sådan, ikke? Altså, som man kan sige, hvor der var en paragraf 3 afgræsningsaftale med det gamle amt, da vi flyttede ind, og den har vi selvfølgelig, den har vi taget op og sådan og taget alvorligt, ikke, og lavet de der alle de der ansøgninger, der så skal til, når en eller anden grøft er brast sammen, når man skal have lagt et nyt rør ned, ikke? Så ja, og en paragraf 3 er en slags fredning, ja, fra statens side, ja. Det er det, ikke? Og altså, hvor EU også er inde i billedet, og det er jo bare skide godt, synes vi, ja, ikke? Og andre er meget irriteret over det, ikke? Og vil bare gerne have så meget ud af det. Ja, der skaber det problemer, ja. Ja, det er jo også lidt, man kan sige, vi er jo ligesom et sted, hvor der er noget ekstremt unik natur. Altså, nu siger du også EU, faktisk på EU-plan, klitheden, det ser du nærmest ikke andre steder i hele Europa. Det er meget sjældent. Så det er klart, at man har haft nogle ønsker omkring at sige, jamen,
det er faktisk bevaringsværdigt i højere grad end andre ting også sammenlignet. Fordi det netop er så sjældent, altså i Europa, men også selvfølgelig også verdensplan. Det er ikke så mange steder, du finder de her klitheder, som man kan fornemme her i området. Det er helt unikt, ikke? Altså, og der kan man sige, at vi har også levet på andre måder, inden vi flyttede hertil, men forelskede os i området der for godt 20 år siden, og fik samling på nogle ting i vores liv. Ja. Og kunne se, at det kan jo blive til der, hvor kunsten møder natur. Ikke? Ja. Altså, og det er sådan... Altså, nu sidder vi lige ved siden af mit værksted, der ligger lige ud til, ud til den her hede, og det er jo, altså, det er jo et fantastisk nøgent møde, kan man også sige, ikke, mellem de der forskellige ting. Ikke? Altså, at jeg kan godt mærke, at jeg befinder mig godt som menneske, vokset op i sådan en kulturel viden, og altså, ved at være i det, ikke? Altså, den der glasklokke, vi har lavet omkring kunst og kultur og sådan, ikke? Men som jo også på en eller anden måde er sådan et indendørs liv. Ja, for nu snakker du ligesom om at komme. Jeg ved ikke, at du er fra Sjælland, ikke også? Du er ikke fra København? Jeg er født og opvokset i Nordsjælland. Ja. Ja. Jeg har ligesom været vant til at være inde i sådan, ja, kulturen og kunst og se og opleve kunst, som du siger, også indendørs kultur, som man er til fanisering rundt omkring og museumer, hvor man oplever kultur. Æstetik og etik, ikke, omkring ting, men på den anden side også, som man kan sige, når vi synes, der var et eller andet, vi ville give os til kende omkring, jamen så tog vi ind på Slotspladsen, ikke, og viftede med fanen, ikke, og drak nogle bajer, holdt en fest og så hjem igen, ikke, så var det fikset. Altså, hvor det her er et helt andet sted at være, fordi når man går i brusen, så er samfundet det også, ikke? Altså, hvis vi vil gøre noget ved noget, så gør vi det, ikke? Fordi så er der ikke nogen andre, der gør det. Altså, så det er også sådan en... Det betyder i hvert fald meget for mig, at være tættere på, på en eller anden måde, ikke? Og det gælder jo både mennesker, men også natur. Mm. At det er nemmere at have en god øjenkontakt her, end det er på Rådhuspladsen, ikke? Det vil du opleve meget hurtigt, når man skifter mellem der. Det er det. Men der siger du også noget interessant, fordi det her med, at de har måske i din ungdom føler, at de har ligesom været kommentarspor til kulturen eller staten, kan man sige. Gå ind og ligesom måske råbe op, demonstrere de her ting, men herude, der bliver du ligesom kulturen. Netop fordi, jamen, vi er en lille landsby, og hvis der ikke er nogen, der holder det der fælleshus i gang, jamen, så er der ikke nogen til at gøre det. Hvis der ikke er nogen, der laver fanisering, hvis der ikke er nogen, der ligesom hiver fat og samler tropperne, jamen, så er der ikke andre, der gør det. Mm. Det er ligesom, du kommer ligesom på hovedvejen, og ikke en anden sidevej. Nej, det er det. På en eller anden måde. Ja, eller man, altså man kan også så, hvis man, altså man er også nødt til at hoppe ned for pedestalen. Altså, fordi man kan ikke sidde deroppe og skubbe alle de andre ned, vel? Fordi, nej. Altså, fordi det fungerer ikke, vel? Nej. Altså på samme måde, og det tænker jeg, det er... Altså, det er virkelig sundt at opleve det, ikke? Altså, det der skift, ikke? Jeg holder selvfølgelig meget af den store kultur også, men det med at vende hjem, ikke? Altså, hvor her, der er sådan, altså, der er ro, og der er også ensomhed, ikke? Altså, i sin bedste forstand, ikke? Altså, som man kan sådan, altså, kan fatte nogle ting, ikke? Det er ikke bare hurtigt videre, men ting bliver funderet på en anden måde, tror jeg, ved at man har den der ro et eller andet sted. Klart. Ja, der kommer også til at tænke på det her skel mellem, som nogen opstiller, altså, der er ensomhed, og så er der alenehed. Altså, du kan sagtens være alene og opleve roen, og faktisk nå ind til noget, som du har svært ved i et støjende omgivelser, hvor at nogen vil sige, jamen, du kan også godt være ensom, det kan også godt være et støjende omgivelser, fordi du ikke måske er forbundet til dig selv eller andre. Og der er ligesom forskel på netop at være alene og ensom. Og herude kan du netop komme ind til en anden ro, fordi at der netop ikke er altid den der støj, der er ikke altid den der snak rundt omkring dig. Altså, man afledning. Afledning, og det er meget nemt ikke at... Det er meget svært ikke at blive overstimuleret hele tiden, når du er i de større byer. Når du kommer herud, så stillheden den har nemmere ved at rodfaste sig. Mm. Som jeg også helt tænker, i hvert fald for mit personlige vedkommende, kan jeg mærke, at det også er det giver en anden grobund for den kreativitet, som der kan opstå, når der netop er en anden stillhed, og man ikke hele tiden skal forholde sig til alle mulige andre ting. Altså, at man lige kommer derud, hvor man går en tur og bare... uden at der skal være en mulig musik og støj. Og, altså, det er en anden stillhed, ja. Det er der. Tror du, giver den noget til dig og dit sådan kunstneriske virke også? Det er jeg helt sikker på, at det gør. Mm. Altså, og det bliver ved med at være... Altså, vi har masser af spørgsmål til os selv og hinanden, og altså i min familie, ikke, omkring at bo her eller noget andet. Ja. Men indtil nu er det...
at det er blevet til, hver dag blevet til et tilvalg, ikke? Altså fordi det, fordi det netop kan noget, også i den accelererede verden, vi lever i, ikke? Altså hvor der, ja, der bliver man revet med af rigtig meget, ikke? Og det, altså, det kan man jo også her. Man behøver bare at tage sin mobiltelefon, ikke? Så, ja, det er ikke, fordi det er svært. Så skal man huske at lægge den fra sig, ikke? Altså, men det gør helt sikkert noget, så det at have det som udgangspunkt, ja. så kan man alt muligt andet, ikke? Altså, man kan jo godt have nogle lange træk her, hvor jeg udstiller mine ting i skovkanten på den klithede, som jeg har fået lov til at råde over her. Ja, ikke? Ja. Og så samtidig så udstille et koncentrat af det på et lille galleri i Brooklyn. Altså det går jo fint i hånden. Ja, det er jo forskellige ting, men det er jo ikke en modsætning. Det kan jo ligesom komplementere hinanden, de der forskellige måder at opleve kunsten på. Og det er i hvert fald noget, jeg har opdaget og har sat, altså forstået at sætte pris på i de år, vi har boet her, ikke? Altså hvor man på den ene side kan sige, der sker jo ikke en skid. Altså nej, heldigvis. Ikke? Ja. Altså så er der et sted, hvor der ikke gør det, eller fuck, der er jo ikke 5G. Nej. Det er dejligt, ikke? Ja. Altså så kan jeg måske nøjes med at være på kontoret et andet sted i 2 timer, i stedet for at komme ud af de afveje, ikke? Altså, som jo peger imod et hissigt centrum, ikke? Frem for et roligt centrum, ikke? Og det tror jeg, det er i hvert fald vigtigt for mig. Det kommer også an på, hvem man er, men så er vi så heldige, så vi ikke alle sammen bor her. Ja. Altså, så vi har den ro, vi har behov for, og så kan vi så accelerere på andre tidspunkter, ikke? Og i andre sammenhænge. Ja, det var alt for snakken med Henrik. Tun endelig ind igen næste uge, når vi fortsætter snakken. Nu bliver vi stadig i Thy og hopper ind til Thisted. Heroppe i Thy har vi vand, og vi har masser af det. Vi har havvand, bølgevand, fjordvand, og en del af tiden, så har vi også koldt vand. Og i dag så er det mest den sidste type vand, som vi skal snakke om, når vi møder formanden for den lokale vinterbadeforening, Niels Christiansen, en varm aprildag, lige inden sæsonen lukker ned. På mange måder kan man sige, at han træder ind i en voksende bølge af mennesker, der er ved at få øjnene op for den dejlige natur, vi har heroppe i Thy. Vores dejlige område med landets første nationalpark og nogle af Europas bedste surfspots. Dertil hører også en fantastisk Limfjord, som gennem årene er blevet elsket af løssejlere, kabelsurfere og ikke mindst en voksende gruppe af mennesker, der er blevet afhængige af det kolde gys, som vandet tilbyder i den kolde del af året. Men hvordan får man lige den skøre idé at skulle ned en kold januar morgen og slå is i stykker og hoppe ned i det isende vand? Det skal vi høre meget mere om i dag, når vi tager temperaturen på den levende lokale vinterbadekultur, som især er til at finde hernede ved søbadet i Thisted. Her i andet afsnit snakker vi mere om vinterbadekulturen her i Thisted, og især saunakulturen, som for de fleste er en uværlig del af vinterbadningen. Hvis man ikke bliver afhængig af det kuldegys, man får, når man hopper ned i vandet, ja, så bliver man det nok som regel den ro og de snakke, som udfolder sig foran saunaovnen. Rigtig god fornøjelse. Slipper I så altid af med saunaen, eller hopper I af i vandet? Det er lidt forskelligt. Så oftest tager vi saunaen, fordi så er man meget, meget varm. Ja. Men der er jo også det der, at man er også meget svedig. Men vi går altid ind og bader bagefter. Ja. Ja. Det er også en måde at spare lidt på ens egen økonomi herhjemme, ikke? Ja. Men fordi der er jo varmt vand dernede, og så har vi lidt tæppe med, og så får vi vask os, og så klæder vi om, og så dagen starter, så hjem til morgenmad. Ja, og tager det noget, ændrer det effekten, at man ligesom tager af med et varmt bad til sidst efter det kolde, eller det man har stadig den der sådan... Jeg ved ikke noget om det. Det er efterhånden, som jeg er blevet en gammel vinterbader, så har man ikke helt den effekt mere. Nej. Den der Ross-effekt, som man havde i starten. Nej. Altså hvor, der skal man virkelig ind i en sauna, hvor den er meget varm. Ja. Vi har også noget, der hedder sauna-gus. Ja. Og det er en af vores medlemmer, som er uddannet gusmester. Ja. Og hun, fordi vi har jo ikke så meget af foreningstid dernede. Altså vi har godt nok åbent fra 6 til 22, der kan medlemmerne komme. Ja. Men kun 2 timer om dagen er lagt til forening, hvor vi kun kan komme. Der kan man ikke borge. Okay, der er ligesom er lukket. Og det betyder jo, hvis det er, at vi skal lave sauna-gus, og det er jo kun for medlemmerne. Ja. Fordi det er også der betaler hendes løn og sådan noget, så kan vi jo ikke lægge det på et tidspunkt, hvor det er, der er borgerbooking. Ja, ej klart. Fordi så udelukker vi jo dem, der er nede for kommunen, eller kommer via kommunen. Så det bliver lagt på et tidspunkt, hvor det er, at vi har tid, og derfor kan, og vi må kun bruge
ej, jeg kan ikke huske, er det 10 timer om året? 40 timer blev det til i alt. 40 timer om året, som, hvor vi kan lave, hvor vi kan bo, hvor vi kan spære den eksklusivt, eksklusivt for foreningsmedlemmer, ud over de 2 timer om dagen. Og det betyder, at den saunagus kan vi ikke have så meget, som vi egentlig gerne vil. Vi har den en gang i måneden, og der bliver der skruet op for varmen. Ja. Og det er sådan, at man laver sådan helt rødprikket på huden bagefter. Ja. Og de der forskellige eteriske olier, og nogle gange har hun også honning med, som vi bliver smurt ind i. Wow. Det er meget specielt. Og så får vi også nogle gange en blommebrændevin. Og, eller har vi også nogle gange siddet og dasket os med birkeris og sådan noget. Klart. Det har været... Det er en oplevelse. Ja, så i den situation, der kan jeg godt mærke det Ross igen. Mm. Fordi det sker, det er sådan, at man går ud og bedre først, så man er kølig. Ja. Fordi den ekstraordinære varme, der kommer der til saunagus, den er altså høj. Og så er man ude i, eller man er i saunagus i 10 minutter, kvarter måske. Mm. Og så kommer man ud i det kolde vand igen, og så ind til anden runde. Ja. Og så slutter man af med, så har foreningen købt noget drikkelse og noget frugt og noget småkager. Så kan man sidde og hygge sig hjem i klublokale. Og det er sådan med 25 mennesker ad gangen, og der er som regel udsolgt. Ja, det er populært. Det er meget populært. Og der får man helt sikkert det der rush igen, med, fordi varmen er så... Det er varmen, der giver det der, samtidig med, at man har været kølet ned, så giver varmen det, man kan se for folk, at de er sådan helt rødspættet i hovederne. Ja, der sker noget der. Der sker rigtig meget. Mm. Så lige det kan jeg mærke, men den daglige, ja, det er fint, og det er stadig fint, og endorfinerne, de virker stadigvæk, man er glad bagefter. Ja. Men det der rush... Ja. Vi har det sådan, at når vi kommer op, nogle gange så, vi har en eksklusiv ting, altså i foreningen. Ja. Vi har noget, vi kalder nøgenaften. Ja. Vi var i Løgstør Badeforening, som sagde, at de holdt nøgenaften en gang i måneden, om lørdagen, eller nøgen tid, for at give dem, der gerne vil bade nøgne, mulighed for at være det. Fordi, er man nøgen sammen med nogen, som har tøj på, så føles man ekstraordinært nøgne. Så det er så 2 timer i ugen, torsdag fra 18 til 20, der har vi det, der hedder nøgentid. Mm. Nøgenzone. Ja. Og når vi er nede til det, så, og kommer hjem, jamen så er vi simpelthen så varme. Ja. Og så kommer man hjem og iklæder sig sit nattøj, og så sætter sig foran fjernsyn, og så koger vi bare. Ja, det er for meget simpelthen. Ja, det er herligt. Det er så herlig en afslapning bagefter. Ja. Så det kan altså stadig lykkes. Ja. Ja. Nu nævner den her nøgenhed her, den synes jeg også er interessant, fordi som du også var inde på tidligere, der er sket et eller andet i vores kultur, altså det er som blodfærdigheden, den virkelig er steget, og man hører om unge, der ikke tager til idræt længere, eller i hvert fald bader sammen, og man hører forskellige ting, som er en helt anden kultur, end hvor du voksede op som ung. Ja. Hvad tror du, vi kommer til at mangle ved, at det er mindre det i vores kultur? Jamen, altså for det første synes jeg jo, det er synd, at mennesker ikke kan være glade og stolte af deres krop. Mm. Altså, vi ser ud, som vi gør, og det bør vi anerkende, og man... Jeg synes, det er synd, at folk de er så bange for at vise sig. Mm. Jeg tror, at den der ting med, har man hørt så meget om, og reklamens magt om, hvordan vi skal se ud, og vi ved jo også, at der er rigtig mange unge mennesker, som på de forskellige sociale medier redigerer sig selv til ukendelighed. Mm. Fordi man vil gerne se ud bedre, end man er. Mm. Og jeg er jo vokset op, som du siger, i 60'erne, med at det var ligegyldigt. Yeah. Altså, sådan så vi ud. Ja. Og de unge mænd og unge piger gik jo heller ikke så meget op i make-up og sådan noget. Det var naturligheden, der var i højsædet. Og det gjorde det meget lettere at være menneske, synes jeg, at huske. Ja. Det, vi har stadigvæk nogen, som står og skjuler sig rigtig meget, når det er, de klæder op dernede. Og det kan jeg godt forstå, det må de gerne have. Altså, jeg skal ikke stå og synes, at det er noget dårligt noget. Mm. Det vælger folk selv. Men jeg vil da ønske for deres skyld, at de var mere glade for at vise sig frem, for at vise, at de også var smukke som mennesker. Mm. For alle er smukke som mennesker, på hver deres måde. Mm. Og det er vel også det, man ser, når man netop er sammen, når man ser, at der er også andre, der har nogle ting, som jeg ikke lige
som jeg måske tænker bare forkert, men folk er forskellige, som du siger. Man bliver jo netop vant til, at man bliver fodret med det her idealiserede billede af kroppen, menneskekroppen, gennem medier og reklamer, men altså modgiften, den er jo netop at se rigtige menneskekroppe. Ja. Og det er du nødt til at være et sted, hvor du gør, men hvis folk er dækket til sig, så får du aldrig brudt det. Nej, det billede. Det er rigtigt. Og vi har der er sandsynligvis også nogen, som aldrig nogensinde kunne drømme om at blive medlem af os på den baggrund. Mm. Det tror jeg ikke. Ja, det er en stor grænse for nogen, ja. Det er det. Altså, jeg kan huske, at der var en af mine kollegaer, som kom til nøgenaften for første gang. Hun kom ind og sagde, det her det er altså virkelig grænseoverskridende. Ja, ja. Men der gik jo ikke ret lang tid, så var det jo en vane. Ja. Og der kom også et par unge piger nede i omklædningen, som sagde, nej, det her det er simpelthen ubehageligt. Mm. Men hvor en af dem, der var vant til at komme, der stod der fuldstændig nøgen og sagde, det er vaner I er til. Ja. Og det var jo fantastisk, at sådan nogle ting kan ske, ikke? Ja. Hvor man kunne vende sig til det. Mm. Altså, jeg synes, det er fint. Det er også en af mine, hvad skal vi sige, mål med den her forening, det er at få den blåfærdighed, i hvert fald rystet lidt mere væk, ja, end den ene er. Klart. Ja. Det gør ikke noget, at man er blåfærdig. Det må folk gerne. Men hvis man kan lige prøve at ryste den lidt, ja, så har jeg noget. Ja. Med vinterbadning. Klart, ja, men helt sikkert, og det, om ikke andet, så er det i hvert fald en, man kan sige, en modpol her, til dem, der kommer ned og oplever det. Der er jo mange, som du siger, kommer ind og synes, det er lidt grænseoverskridende, men okay, vi prøver, og så over tid har du jo set mange sikkert ligge den der, hvor det slet ikke er en ting længere. Ja. Så er det helt naturligt. Set, det har jeg set mange gøre. Ja. Ja, men det er fint. Ja. Og det er rigtigt, det er især de unge, som synes det. Og det er altså ikke kun unge piger. Nej. Det kunne man godt fristes til, tro. Men det er altså også unge fyre. Ja. Og de er ikke dem, der kommer til nøgenzone om aftenen for, nu skal vi have noget glo på. Nej, og nej, de er jo selv lige så generet, ikke? Jamen, det er det. Ja. Det er jo, og det er også det, der gør med, at alle er nøgen. Jamen, så bryder man lidt den der ned, så er der ikke noget. Nej. Så er det ligesom bare sådan der. Ja, sådan er det. Det vender man sig ret hurtigt til. Ja. Fordi det er jo ikke sex, vi snakker om her. Nej. Nej, det er jo vinterbadning. Ja. Og det er noget helt andet. Ja. Men det er jo netop også det, at man er blevet vant til, at den nøgne krop er ligesom blevet seksualiseret. Når der er en nøgen krop, når der endelig er det i de medier, vi ser, så er det noget, der handler om sex. Ja. Hvor det er også, at der problemet ligger. Mm. Fordi kroppen er alt muligt. Kroppen er bare en krop. Og det er et helt andet rum. Ja, det er det. Det synes jeg. Og det har jo ikke. Det finder folk jo også ud af, når de er nede hos os. Mm. At der bliver ikke kigget seksuelt på dem. Mm. Man står jo ansigt til ansigt og snakker til øjnene. Ja. Man så ikke at have elevatorblik. Der er også nogle uskrevne regler, sådan, så det gør man bare ikke. Ja. Ja. Men sådan er det. Og hvis nogen skulle føle sig generet, så håber jeg, at de selv siger det til vedkommende og siger, prøv at høre, det gider jeg ikke. Det. Nej. Rent fysisk er det også en anden oplevelse af at ikke at have badetøj på. Hvad, kan du beskrive den altså forskel? Ja, altså for det første synes jeg, at det er fantastisk at bade nøgen i det hele taget, også om sommeren. Men rent kuldemæssigt, altså hvis man går ned nøgen og kommer op og lige smøber et håndklæde om sig eller en badekåbe eller noget, uden at have badetøj på, så forsvinder den kulde som dug for solen. Altså den lynhurtigt. Inden jeg er nået ind i saunaen, så er jeg både tør og fryser ikke mere. Nej. Og kan nyde sneen. Så kan jeg lægge mig ned i sneen og lave en engel eller et eller andet. Men nej, det er helt anderledes. Og dem, der sidder med vådt badetøj, eller dem, der kommer op med vådt badetøj, de fryser. Ja, bagefter, jeg fik længere sidder stadig på kroppen på den måde. Ja. Fordi det våde, det er jo med til at fastholde kulden. Ja. Det tror jeg slet ikke, dem, der badetøj, de tænker over. Men altså, det må folk gøre, som de har lyst til. Ja. Der er en sådan en ting, man ved jo, at i Nordtyskland, eller Tyskland i det hele taget med FKK, der må man jo ikke have badetøj på i en sauna, for eksempel. Nej. Og det er jo ikke kun, fordi de siger det hygiejne, men hos os ville det også være, hvis det var, at folk de bare sad på et håndklæde og ikke havde badetøj på, jamen så ville vi kunne holde vores træværk meget længere, for alt det væske, det er med til at få træværket til at boble op. Ja, ja, man tager en masse vand med ind. Ja, det gør man, så ødelægger man træet. Men altså, det er alt for sent i vores forening at indføre noget som helst der. Vi har fri dresscode, og det må vi acceptere. Ja. Ja, og så har man et håndklæde med. Man skal altid på et håndklæde, og du må heller ikke have badesko på. Dem skal du smide udenfor. Vi har nogle få regler, men det er det mere hygiejniske og
Og så det der med vand. Ja, der er nødt til at være en standard. Ja, det er det. Altså når man har været ude med badesko, og der er, kan være tang og sten og alt muligt, hvis man slæber det med ind i saunaen, så er det jo ikke så... Det er ikke godt. Det er ikke så de, de skal sættes udenfor, så kan man skylle sig der en lille bakke med vand, så man skyller fødderne, og så kommer man ind. Ja. Og håndklæder sidder man jo helt sikkert på af hygieniske årsager. Ja. Det, alt andet vil være... Det er jo skidt. Klar. Men vi bruger jo også mange penge på rengøring. Mm. Altså vi har et rengøringsfirma, som hver eneste uge vasker bænken af. Ja. Ja. Og gør det fuldstændig rent. Mm. Pusser vores vindue ud til fjorden, både på den ene og på den anden side. Der skal være ses helt klart. Ja. Det skal være fantastisk, fordi det er vores optimale fra gulv til loft udsyn til, til fjorden. Det er helt vildt. Ja. Det er rigtigt, det oplever man ikke mange andre steder. Vi har jo været med bestyrelsen på rigtig, rigtig mange inspirationsbesøg. Ja. Og det, jeg har set hernede, det er altså den flotteste sauna nogen steder. Det er vildt. Det er helt vildt. Den kan vi godt prale af. Ja. Det er nogle af de andre, og det er også fine omklædningsrum, og det er også fine badeforhold. Men det kunne godt være lidt større. Der er de andre, de er lidt mere rummelige med det. Mm. Men vi har simpelthen den flotteste sauna. Ja. Altså Skive kommer nok lidt i nærheden. De har også en god en. De har også en gulv til loft vindue ud og vender direkte ud mod fjorden. Ja. Og den er også stor. Ja. Men jeg synes, vores er fantastisk. Mm. Ja. Ja. Når man så kommer ud i vandet der, altså er det meget forskelligt, hvor lang tid folk er nede i vandet? Mm. Det er det. Altså fra folk, som... nærmest, ja, vi kalder dem teposedøbere, det er sådan... Lige hurtigt. De er hurtigt nede og op til... Vi har også en, som går ned ved plateauet. Vi har sådan en plateau for enden af græsset, og går ned der og svømmer hele vejen rundt over til den anden side, og ikke den første trappe, men den næste trappe, jeg tror, der er 100 meter derinde, hvorefter hun svømmer tilbage igen. Ja. Ja. Det er den helt, helt lange. Ja, vi har også haft en, som... dengang de byggede søbadet dernede, der var vi jo forvist ud til ro- og kajakklubben, og for at vores forening ikke skulle helt dø, så købte vi en tynde sauna, der var godt nok kun plads til 8 mennesker, men vi fik lov at placere den derude på ro- og kajakklubbens areal, og lige udenfor, der ved jeg ikke, om du har set, at der er sådan en lille mole, man kalder tyskermolen, det er der, hvor tyskerne før i tiden havde deres vandflyver ankret op til, eller for at beskytte, eller hvad ved jeg. Og der var en, og den ligger jo et godt stykke ude i vandet, der var også en, som tog en tur ud omkring molen og tilbage igen. Ja. Altså i iskoldt vand. Ja. Så der er meget forskel på. Det kræver noget, ja. Så du kan høre, at der er mange historier. Ja, ja, det er der i den grad. Ja. Ja. Men det er oftest, det er af de der 10-15-20 sekunder. Ja. Det er det mest normale. Ja. Ja, der er virkelig også forskel på, når man kommer senere hen i sæsonen. Altså det bliver jo... Det er koldt. Ja. Det er rigtig koldt. Altså, vi holder jo intromøder for vores nye medlemmer. Ja. Både for, at de skal vide, hvordan man gør det, og gode råd og sådan nogle ting. Det er jo det væsentligste. Men også for at føre dem ind i klubbens ånd. Mm. De er de ting, gør man ikke. De er de ting, gør man. Og sådan noget. Så de ved noget om, hvad det er, man skal gøre. Så de ikke står som Pierre Tot, som vi kalder det, og ikke ved, hvor de skal gå hen. Nej. Og der fortæller vi jo også, det der med, husk, at I skal gå ned stille, tæl til 10 langsomt, og så gå op. Mm. Men alle nye medlemmer, de får tilbudt et intro-kursus. Ja. Ja. Og det har virket rigtig godt. Ja. Men til gengæld er det jo også travlt, fordi det er bestyrelsen, som varetager det. Klart, I er jo heller ikke flere end I er. Nej, og vi er 5 plus 2 supplanter, som altid er med. Ja. Og der skal altså noget til nogle gange. I starten kan jeg huske sidste vinter, da vi var startet i oktober, der holdt vi begyndt at holde intromøder, der kom. Det væltede ind med medlemmer. Af en eller anden årsag væltede det ind. Og det vil sige, at vi holdt intromøder nogle gange 4 gange i måneden. Ja. Det er så meget. Ja. At sidde med 15-20 mennesker og fortælle det samme og det samme og det samme. Ja, det er en ordentlig opgave. Uge efter uge. Så det er ikke... vi er en frivillig bestyrelse. Ja. Vi er absolut ikke lønnet, men vi er yderrettet. Klart. Ja, det var alt for denne gang. Følg endelig med i morgen, når vi fortsætter snakken. Tusind tak for at se med. På gensyn.
Thank you.